Først vil vi fortælle lidt om oplysningstiden generelt, altså redegøre for perioden. Det var en periode i Europas historie, som foregik fra sådan ca. 1690 til ca. 1800. Oplysningen hentyder blandt andet til, at filosofien og naturvidenskaben udvidede menneskets horisont om verden og brugte resultatet til at sætte spørgsmålstegn ved autoriteter som kongemagt og kirke. Tiden, der kom før oplysningstiden, var præget af enevælde, herskeren var guddommeligt udvalgt. Et godt eksempel på det kunne være Ludvig den 14. Han blev kendt for sin udtalelse: "Staten, det er mig", som er en meget rammende beskrivelse af enevælden. Denne tid var også præget af merkantilisme, som betød, at produktionen, søfart og udenrigshandel skulle skaffe landet og især kongen kapital, som vil sige stor beholdning af guld og sølv, da det var måden, man dengang målte rigdommen på. Oplysningen derimod var præget af demokrati og tanken om det frie menneske. Datidens filosofer lagde vægt på, at livets fænomener skulle klares ud fra videnskabelige og objektive undersøgelser. De tog dermed afstand fra og satte spørgsmålstegn ved autoriteter som konge og kirke. Det samme gjorde filosofen Montesquieu, som var skaberen bag teorien om magtens tredeling. Denne teori bygger på udøvende og den dømmende magt. Den lovgivende, den udøvende og den dømmende magt. Disse principper fik stor betydning, og de blev første gang faktisk spillet i den amerikanske forfatning. Ja, og så vil vi analysere teksten "Vesten forsømmer det arabiske forår". Teksten handler om oprørene i de arabiske lande, og det er lande som Egypten, Tunesien, Algeriet, Bahrain, Jordan, Syrien og ikke mindst Libyen. Journalisterne fra den vestlige verden skrev avisartikler, der mindede om William Wordsworths berømte sætning om revolutionen i Frankrig. Livsaligt var det at leve i dette dagbrud, men at være ung var selve himlen. Det betyder, at det var fantastisk at være en del af, men det var endnu bedre, hvis man var ung, så man kunne nå at opleve forskellen. Det hele startede med oprør over økonomien, fordi at prisen på fødevarer steg voldsomt. Og i starten, efter at de har væltet deres regering, var de rigtig glade, men efterfølgende, så kommer der en økonomisk krise, hvor at befolkningen klager over regeringen igen. For de store olieeksporterende lande, så har reaktionen været rigtig god, fordi at de har oliepriserne er steget, og derfor har de fået en masse penge ud af det. Men væksten i blandt andet Egypten er faldet med 4,4%. Den økonomiske tilbagegang skyldes, at revolutionen lægger en dæmper på de økonomiske aktiviteter, altså finansverdenen. Egypten har mistet rigtig mange milliarder dollars under og også efter oprørene. Og dengang at egyptere de flokkedes om Tahrirpladsen, der mener man, at tabet var på 1,7 milliarder dollars. Og samtidig så var der ikke gang i turismen. Der kom ingen turister til de sædvanlige steder, og journalisterne de søgte de områder, hvor det ikke var der ikke var turistvenlige. Så der var rigtig mange store tab. Og så blev der blev brugt rigtig mange penge på strejker og på løsarbejdere, der flygtede fra Libyen. Samtidig med at staten mister penge, så flere og flere rigmænd, de flytter deres penge til enten London eller Zürich. Og man mener, at ca. 30 milliarder dollars er forsvundet ud af Egypten, siden at oprørene startede. Og så for at sætte det i perspektiv, så kan man sige, at Verdensbanken de vil give Egypten 1 milliard dollars hvert år i 2 år, og yde i lån på yderligere 2,5 milliarder dollars. Og så har den amerikanske regering lovet 2 milliarder dollars i form af lånegarantier. Inflationen i Egypten er på over 12%, og arbejdsløsheden den bliver ved med at stige. Det her med, at
folk de starter med at være rigtig glade for, at de har væltet deres regering. Det kalder man revolutionens livscyklus. Den begynder med de her euforiske menneskemængder. Så kommer der en økonomisk lammelse, og derefter så er der harme over levestandarden. Ja. Okay, jeg synes lige sige, vi har gjort det her på en totalt åndssvagt måde. Hvorfor? Fordi du skulle have været først, og så skulle jeg være mig bagefter, så kommer det i rækkefølge. Hvordan stopper man? Så skal vi Fordi så havde det kommet sådan en samme knap som mit start. Ja, og jeg skal så fortælle noget om forfatningen fra 1793, som er en udvidelse af 1789-erklæringen i Frankrig. Og man kan sige, at den her forfatning den er typisk for oplysningen. Den understreger hver enkelt persons frihed, og at regeringen er indsat for ligesom at sikre menneskets naturlige rettigheder. Det tager samtidig afstand til slaveriet på den måde, at mennesket det er en person, som ikke kan sælges, og som heller ikke kan sælge andre personer. Og det er for eksempel samfundets pligt at hjælpe mennesker i nød. Desuden så har folk et ret til at gøre oprør, hvis de føler, at deres rettigheder de bliver krænket. Og så samtidig så er regeringen indsat for at sikre alles lighed og rettighed til fridom og ejendom. Desuden så er der så sikrer den her forfatning fri religion samt understøttelse og pressens totale frihed. Derudover så er der også retten til at samles i forskellige eller folkelige foreninger. Og man kan sige, at forfatningen faktisk minder ret meget om vores samfund i dag. Yes. Jeg snakker lidt om idéernes revolution. Og den handler om, at i 1754 udkom der et leksikon, som handlede om videnskab, kunst og håndværk. Udgivelsen af leksikonet var højdepunktet i 1700-oplysningstiden. Og leksikonet indeholdt en masse nye tanker, som var filosofi, litteratur, religion og naturvidenskab og teknik. Og så kort her, enevælden står for fald, og folk er trætte af ideen om enevoldsfyrsten af Guds nåde, som var det naturgivende herskersystem. Og så er der så han formuleret i sine skrifter, eller tanker kan man sige, som ikke alle stemte overens med de andre filosofers i den her oplevelsestiden. Og han mente, at mennesker det var født frit, og det ikke var sådan en slave halløj. Og så Hobbes han satte spørgsmålstegn ved det uindskrænkede enevælde kongedømme, altså at han mente ikke, at det der enevælde skulle fungere, så det stod også lidt på faldet der. Og så Locke han formulerede grundlaget for den moderne demokratiske stat, som vi også lidt har brugt meget i dag også. Og så ham der Montesquieu, han var baron, og han undersøgte baggrunden for lovens forskellige udformning rundt omkring i verden, og så er han nået frem til alle de steder, hvor der var bestemt af nogle naturgivende forhold, altså også hvor der var enevælde. Det var det.